Endnu en gang afholdes der årsmøde for våbenindustrien her i Industriens Hus. Her holder våbenindustriens lobbyorganisation BDAC nemlig til på øverste etage. Dødens købmænd. Våbenindustrien har de største aktiestigninger af alle andre markeder siden 2. verdenskrig. Det er ikke en hemmelighed, at krig er en god forretning for den danske våbenindustri. Politikerne fortæller os, at der ikke er penge nok til et anstændigt socialt netværk, og velfærdssamfundet er beskåret til ukendelighed, skønt der er rigeligt med penge til krig og rigeligt profit til de rige. Det er vigtigt, at alle os borgere i samfundet forholder sig til denne udvikling. Vi siger blood on your hands, go to entrance. Krig slår mennesker ihjel. Krig ødelægger hele samfundet. De miljømæssige konsekvenser er fatale. Militæret i sig selv, uden at de overhovedet engang starter en krig, bare i sig selv med baser og militærøvelser, er også et kæmpe meningsløst miljøsvineri, der bør stoppes hellere i dag end i morgen. Blood on your hands, go to entrance. Et flertal i Folketinget bestående af Socialdemokratiet, SF, Venstre, Radikale og Konservative har lavet en aftale om massiv oprustning. Ifølge deres aftale, det nationale kompromis om dansk sikkerhedspolitik, så skal udgifterne til militæret boostes, så vi årligt kommer op på at bruge 2% af vores bruttonationalprodukt. Det betyder i kroner og øre, at vi vil stige fra de 34,6 milliarder, vi bruger på nuværende tidspunkt, til 53,4 milliarder kroner om året. Det er altså vores skattekroner, der bruges til at finansiere krigene og våbenindustrien. Lad os sammen få det stoppet. Blood on your hands, go to entrance. Tid til fred, aktiv mod krig og fredsvagten har valgt at indkalde til aktion her i dag og igen i morgen fra klokken 8:15 til 9:15, fordi at vi vil fortælle de mennesker, der går ind her med blod på hænderne, at det har konsekvenser. Deres firmaer og deres produkter slår mennesker ihjel. Blood on your hands, go to entrance. Hvorfor går I sådan? Det er en medalje, er det ikke rigtigt? De unge mennesker, der er smadret. Tak.